Jeg har meget en lille ting at så skulle sige. Nej, faktisk. For det første. Nej. Jeg er ikke i gang med at prøve at se, om at det kan komme væk fra YouTube. Jeg tænker heller ikke på at komme væk fra YouTube. Jeg tænker heller ikke over at også forlade YouTube. Helst endnu. Men det var der. Ender af coronatiden, der har jeg også selvfølgelig lavet to videoer, som I vil nok godt ved. Godt nok om min Terraria speedrun. Men simpelthen fordi, at jeg simpelthen har lavet dem. Det ikke betyder, at altså, det her er den, altså, det her er den første gang, at jeg indtaget har rent faktisk lavet mig en, altså, det er første gang, jeg rent faktisk har min mikrofon nu. Nu i hvert fald. Og det er første gang, jeg lige overhovedet kan lave videoer. Som I ved med min Terraria speedrun, der er det, jeg har brugt tekst i hvert fald. Og jeg vil vise, det første, den blev også copyrighted. Men jeg lavede også nogle videoer, som der var synlige herfra. Det kommer jeg også ind på senere. Men men I gerne ja. Modded Minecraft, Vanilla Minecraft, Server Minecraft, whatever, bare et eller andet. Giv mig en eller anden på idé, fordi jeg er rent faktisk ved at gå lidt ved det her, for at være helt præcis. Ja. Så, hvis du kan, meget gerne, så er det nede i kommentarfeltet. Ja. Og hvis at der skal spille på en server for eksempel, fordi jeg ved at mange af alle de der ting, hvor jeg også server ting, der har de rigtig faktisk fået rimelig gode ved. Jeg har sådan ting på dem. For eksempel med Mold Minecraft. Det var inde på en server. Hypixel Skyblock. Som jeg alle sammen ved det. Alle mine servervideoer, altså Hypixel Skyblock, Hypixel. Ja, min Max, hvad har sådan Max, hvad har sådan server, hvilket desværre så kommer der ikke flere. Sidste gang jeg brugte record en sådan del af den her, der var det, der havde mig en helt anden harddisk i min computer. Hvilket den har jeg så tilgængelig ikke mere. Og den virker heller ikke mere. Ja. Det, der kommer ikke mere af den. Og serveren er lige også lukket ned nu. Jeg har stadig et par clips af Lipsys server. Men der er stadigvæk, der er ikke så meget af det, hvad man kan kalde det for en video. Og sidste gang jeg indtil også lavet mig en, jeg har lige lavet mig en 3 timers lang, en 2 timers lang video. Sidste gang jeg rent faktisk lavede det, det var i, ja, for 9 måneder siden. Og jo, jeg ved også godt, at jeg har sagt en video hver uge, men det har jeg bare til at kunne opholde her i de her 2 måneder, 2-3 måneder. 4 måneder måske endda også. Jeg ved ikke helt. Hvor jeg ansat kunne have en mikrofon. Det vil sige, hvis du godt kan forstå mig, så forstå mig, hvis I ikke kan, så lad være med at forstå mig. Men igen, bare please fortæl mig, hvad, altså, hvad jeg skal lave.
Jeg begynder at gå over i engelsk content, fordi... Lad os bare sige det. Min allerførste træ-video. Jeg satte en god tid ind i. Jeg er ikke rigtig for verdens længste tid. Jeg er for sådan en dårlig edited, har jeg hørt det. Men i forhold til, hvad for nogle værktøjer jeg har nu. Og der er ikke heller ikke på den her F-skole mere. Endnu. Det mener jeg nok, det var her omkring mere nok. Jo. Det var godt nok godt lang tid. Jeg synes sådan tilbage, hvor det var for slet det video. Men, ja. Hvis I godt kan forstå mig, og hvis I ikke kan, meget gerne skrive. Eller ja, indtil da. Tusind tak for sidste video. Må I have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses alle sammen. I min næste video, så nok kommer til at handle om både Skyblock og Bedwars. Det er fremtiden. Jeg går til at vel nok være ude her om en uges tid eller et eller andet. Det er fremtiden, fordi den kommer rigtig til at være rimelig god. Altså. Hej hej.